hver lille gnist af Sophus Michaelis. Hver lille gnist af hendes skønhedsild tænder mit alter, fyldt med elskovs myrra. I blus og lue står det, tændt i brand af blot et blik, et lille smiles lyn. Jeg kender dig. Jeg kysser al din rigdom. Jeg ser den blomstre bag de døljende klæder. Og rører jeg blot huden på dit håndled, det er som kyssede jeg dit hele kød, hvor blankt og blødt det blunder i sit skjul. Jeg elsker alt, hvad der har rørt ved dig. Misunder alt, som bæres af dit læm. For dig må jorden elske. Dig må elske det guldbånd i dit hår og handsken på din hånd. Og have al din pynt og klædning tunge. Besynge ville hver sin viden om din skønhed. Hvor ren og duftende og skøn og skær du er fra neglen på din lille finger til dine trinne marmorfaste ankler. Din skønhedspris mig skinner mildt i møde fra det snehvide silkefor i dine sko. De er som tvænde smalle sveje skibe, der fragtet har min elskede skudelæm og bærer det med stolthed frem i verden. Far I kun vide, læg jer ej i havn. Tummel hende lystigt kun i dansens brænding, når hælen vipper op og spidsen synker. I danser over hav og over land. I kender hele hendes lette vægt. Den blomst er i bløde, som hun trådte på. Med jer jeg gerne mig til døde danset. I skønhedsstøbte små fortæller mig, så let hun glider gennem verden. Så lille plads behøver hendes lægem. Af hendes skønhed kun så ringe del den kolde sorte jord får lov at kysse. I er sin jeder to, som stempler jorden med hendes lille herskerindemærke. Så stolte der på tæppet, søde små. Et lille skridt den ene for den anden. Så ser jeg hende stige rank af jer. Frem vokser hendes ben som gyldne søjler. Fra dette fodsvang ser jeg linjen bølge. En anden over vristen rytmisk følge. I fundamenter for det hvide slot, hvor hun er dronning, som har mig til drot. Vend jer således altid imod mig, og kom til mig med skatten, som I fører. I er for mig to bittesmå juvelskrin, der dog de største ædelstene rummer.